Ja, til mit idrætsprojekt, her har vi jo haft konditionstræning, og så vil jeg gerne lige snakke lidt om mit projekt, og hvordan det er gået, og hvad jeg egentlig har fået ud af det her. Og ja, altså egentlig så har vi jo først lige her, det her var egentlig sådan min formodede træningsplan. Det var sådan, som jeg forestillede mig, at det skulle være. Og der havde jeg også forestillet mig, at jeg skulle have 3 restitutionsdage om ugen, hvor min krop kunne få lov til at slappe af og ligesom eller opbygge de her muskler, som jeg jo arbejder på. Og så vil jeg egentlig have løb 3 gange om ugen, og så har jeg så normal kampsport hver onsdag. Og også normalt mandag, men fordi at jeg har jeg har fået arbejde, så kunne jeg desværre ikke gøre det der. Og som man kan se, så har jeg løb, hvor jeg har tænkt, at det skulle være omkring de 3 kilometer, og så var min intention egentlig, at jeg skulle have noget interval, fordi jeg rigtig gerne vil have noget, jeg vil rigtig gerne have noget intensitet på den her træning, sådan så jeg ligesom fik komme op på makspuls, for at ligesom hurtigere udvikle de forskellige ting, altså mine lunger og mit hjerte, altså for eksempel min pulsfrekvens og så videre, så jeg ligesom sådan kunne blive bedre til at optage ilten i blodet, og blive bedre til at pumpe blodet rundt i kroppen. Men det viser så, det endte så ikke med at blive. Desværre, fordi at mit løbeur, det gik i stykker, og så blev det lidt vanskeligt at få det til at fungere. Så det endte jeg med at skifte ud med kontinuerligt. Og egentlig så igennem sådan hele forløbet, så har jeg de første par uger holdt mig til den her, og så forøgede jeg ligesom mine kilometer til, at det blev mere 4 og 5 kilometer. Men så kan man så sige, at desværre så sidst på træningsprojektet, der holdt jeg faktisk op med at træne de sidste 2 uger, fordi at, ja, desværre fordi at jeg jo nok desværre ikke havde særlig meget tid de uger, da jeg havde rigtig travlt. Men som vi kan se på mine resultater, så var mit startkondital 36, som jeg egentlig synes var rigtig fint, og så blev mit slutkondital 41,2, som jeg var meget tilfreds med, fordi at mit mål var egentlig at komme over 40 på konditallet, og det betyder, at jeg har lavet en forbedring på 13,9%, og hvilket jeg faktisk synes er rigtig godt, som også kan ses på den her graf. Ja, jeg vil altså mene, at sådan, i form af, at jeg ligesom ikke har, man ser jo den største udvikling i starten af ens træningsprogram, så jeg vil egentlig mene, at fordi jeg havde jo ikke et midt-kondital, fordi jeg desværre jeg valgte at løbe 5 km, men så fik jeg, for det første havde jeg ondt i min akillescene, som jeg har haft problemer med i rigtig lang tid, og for det andet så fik jeg vabler og sår på min hæle, og det var rigtig, rigtig dumt. Så det har jeg desværre ikke, men jeg er faktisk ret sikker på, at havde jeg nu haft det, så tror jeg faktisk, det havde været højere i mit slutkondital, i form af, at jeg simpelthen ikke trænede de sidste 2 uger, inden det ligesom blev taget. Så altså, jeg tror egentlig, at min træning kunne have blevet endnu mere, jeg tror, jeg kunne have udviklet mig hurtigere, hvis jeg havde lavet noget mere intervaltræning, hvor jeg havde sørget for at få min puls helt op, så jeg simpelthen kom op på makspuls, for ligesom at udfordre kroppen også. Altså, jeg fik noget mere høj intensitet, og på den måde, så ligesom som kroppens funktion, altså mit hjerte og mine lunger, blandt andet, og mine muskler, altså ligesom kunne udvikle sig hurtigere. Og så vil jeg sige, at som konklusion, så er det jo egentlig, at jeg synes egentlig, at jeg i starten af projektet virkelig prøvede at gøre en stor indsats for, at jeg kunne være engageret i det her. Jeg var meget engageret i starten, men så til slut, så fik jeg simpelthen så travlt med forskellige sager, som jeg måske gjorde, jeg måske glemte lidt. Så til en anden gang, så ville jeg virkelig gerne have været mere seriøs, altså ikke seriøs, men være mere sådan engageret omkring det til slut også, sådan så jeg virkelig kunne have fået det bedste resultat overhovedet. Og jeg vil have højere intensitet i form af for eksempel intervaltræning, hvor man får toppulsen, kommer op på den højeste puls, jeg kommer op på. Og så måske også, at jeg skulle revurdere træningsformen, at det måske ikke kun skulle være løb, men der måske også var noget, nu man siger kampsport, det kommer lidt ind over, at man arbejder med kroppen og som helhed, men måske noget mere af det, måske indlægge noget yoga, eller et eller andet, som kunne være med til også, at musklerne, altså min krop, både jeg blev mere smidig, men altså, jeg også fik nogle andre funktioner med min krop. Men alt i alt synes jeg egentlig, at det har været rigtig lærerigt, det her konditionsforløb. Ja, og jeg er faktisk ret tilfreds med min indsats.